alle sammen, og velkommen til den her video. Lige nu går mig og Gustav i Aarhus gader om morgenen på en søndag klokken 9, og vi får mig ned til Flexbus, fordi vi skal til KBH. Og efter KBH skal vi til Oslo, så det bliver fucking nice. Så vi er lige parkeret heroppe i et villa, eller ikke villa, et hvad hedder sådan noget ejendomskvarter, fordi der er gratis parkering. Så vi skal lige gå 20 minutter, så det bliver så hygge. Og han er kommet hjem fra Vietnam. Se hvor glad han er for at se mig. Hej. Hallo. København. København. Smil nu. Sige, du smiler aldrig. Lige nu er vi fejrer op til en kebab. Vi er lige kommet til Københavns Banegård, og vi skal først med færgen. Den sejler senest 16:30. Så, nu er vi sultne. Så der, ej. Jeg filmer dig. Jeg er den eneste, der ikke har ved at spise med jakke på. Hvad har du fået? Det her er en durum sandwich med filling. Jeg vil nu putte chili på. Der har jo en tendens til at putte lidt for meget chili på sin madvarer. Sweet potato. Han er fokus af lort. Åh, oh, kæft, det ser dumt ud. Det er en kæmpe krabat, vi skal med, hva'? Den ligger der og venter. Men der er fandme dårligt vejr her i DK. Ikke? Jo. Godt, du kunne smile. Er I kommet ind i kabysen? Ja, tænd mig. Hvor er lyset? Er det her? Hold kæft, hvad? Nå, det er sengen også simpelthen på væggene. Hold kæft, hvor er det hyggeligt, og hvor er det bare typisk også at bo sådan her. Sådan! Det er meget mindre, end da vi var i Berlin. Close. Hvad fanden laver du, mand? Kom ud og explore. Næh, ej. Så flot. Og som så vanligt, så sover Gustav. Det gør han konstant. Nå, der, jeg troede, det var røven, du skulle til. Ej, det går galt, det der. Vi har lagt og slappet af. Fuck, jeg er helt rød i hovedet. Og jeg har grint så meget, at jeg har grint her make-up af. Så jeg er lige ved at touche mig selv op igen. Ja, det var en god start på turen. Fuck, vi har grint meget. Ja. Så nu skal vi starte ned, fordi nu er vi begyndt at sejle. Vi kom halvanden time før vi sejlede. Og nu er vi begyndt at sejle, så vi skal ned i tag. Halvdelen af hytten har lavet lort, så det er en god start. Ja, det er lige ved at skide, og så kunne vi ikke trække ud. Du kunne ikke. Det var... Du kunne ikke. Jeg kunne ikke trække ud. Det var pænt akavet. Så sig det bare ærligt og siger, at der ligger så meget lort der. Hvorfor kan du ikke trække ud for det? Så er der fandme shoppet. Vis mig det lige. Tre dele prosecco. Nu er der fandme skål. Prolle, prolle, prolle fest. Jeg kan godt lide mig, der kan bare sidde hver sin ende. Det er for mig. Ja, den er faktisk ret lunken. Han er helt klart bedre kold. Vent på mig, så skal vi ned og spise. Specielt bestilt med Windows. Man kan se noget land, jeg ved ikke om det er Danmark. Windows View. Ej, det er hyggeligt, gutter. Det er så hyggeligt. Det koster til jer for det koster gassen, det her. 275 kroner. Ja, per mand. Og det skal siges, det kostede 50 kroner per mand at book. Kan hytte på turen. Virkelig, virkelig frodig om buffet. Prøv lige at overveje. Det er helt lækkert. Og her, der er bare den. Det Jeg er stadigvæk en halv øvelse. Du huster alle sammen. Jeg kommer til at gå ned. Jeg har lige spist for 400 kroner. Det er dejligt. Så har det været godt måltid, når man er helt forpustet af det. I skal vist alle sammen med mig i træningscenter, tror jeg. Nu stopper vi det her. Kan du lade være? Det er fucking creepy, det der. Dødfisk. Det vi tager op på, det er... 60% vodka! Hele fucking 60%. Det her, det er fucking crazy. Ej, det er ikke kæd. Op! Du var i hovedet! Gustav, lad nu være, dit ego-tripper! Lad nu være! Det er den virkelige sæson! Exposed! Ej, det er gerne i mit hoved! Det er en idiot! Så er der fandme pool deck! Ej, jeg føler, man svubber ud over. Det er jo bare usædvanligt mørkt. Ej, vi er jo helt i røven på den. Så... So dark. Hvor blev Mike af? Han gik derop. Ej, det er sådan en cute pool alligevel. Der er du her, Madsen. Hvad skulle du? Var det fedt? Nå, var det ikke fedt, eller hvad? Jo, det var. Okay, objektivt set, han sang jo ikke vers. Aaaaah. Jeg skulle spille, at jeg skulle kun råbe, ikke? Nå, kast den her. Aaaaah!
Nej, det var ikke fair. Nej, du skal op og stå. Det er jo faktisk svært. Ja! Hvor er min drink? Hvor er min drink? Mike skal nu tykke på en fingernegl, fordi vi spiller iPew. Er du lige været ude at skide? Ja, han er lige været ude at skide, Mike. Altså, Lauke er ude at skide. Ja, selvfølgelig. Ah, det er den der kras, den der. Spyt på en hånd, lige glide af. Sure, hvis du har brug for det. Vi lige kun gøre det mere sådan weird. Ej. Altså, så der rent. Det er under neglene, skidtet sidder. Kan du ikke komme? Ej, du har meget hår. Ej, jeg kan ikke. Bare gør mig fuld, eller hvad? Åh, for fuck, mand. Det siger jeg ikke mere. Nej, det gør jeg ikke. Oh my god. Du skal filme? Nej. Jo, jeg er klar, jeg filmer. Kan du ikke komme ud fra værelset? Jeg kan ikke komme ind. Nej, okay. Du skal ikke tabe det, jeg bliver fucking sur, hvis du taber. Du ved godt, jeg ikke er fuld. Men den filmer nu. Giv mig lige 5 sekunder. Ja, ja. Jeg vidste bare, du ikke. Jeg vidste, du ikke. Det, der sker lige nu, det er, at folk synes, jeg er for stiv. Primært Lauke og Gustav. Der er ingen fokus lige nu. Skidende. Hej venner, eller hej bloggen. Det der sker lige nu, det er, vi har lige været på vores værelse og set noget, eller drukket noget til forfest-agtigt. Det har I højst sandsynligt set et klip af, du har optaget det her. Og de andre er forsvundet. De andre er forsvundet op på diskodækket. Vi skal ned af, ja. De synes mig og Cecilie er fuld. Ikke mig, kun dig. Lad mig lige. De synes jeg er for fuld, jeg har drukket. Ej, nu er det. Cecilie synes det er pinligt nu, jeg synes faktisk, at det nu er I lige over mig ind i det. Jeg går ikke sammen med dig, jeg er sådan. Kom, Cecilie hun vil ikke gå med mig nu. Altså, hallo, ikke? Det viser bare, du er fuld. Ej, kom med det kæmpe. Kom. Vi går ikke og vlogger i aften. Der har vi vennerne! Sådan! Han har lige spillet chancen på den, og nu skal jeg gøre det. Kom så, Lauke. Jo. Mine venner har forladt mig, og Gustav har gemt sig inde bag den der dør, og mine andre venner kommer der, så det er bare tid, indtil Gustav kommer. Det er da crazy. Og der kommer fuld af ringen. Ej, nej, Mike, det gør du ikke, det der, jeg løber. Jeg gider ikke det pisse. Det gør du bare ikke, det der. Ej, det er fucking pinligt. Man skal ikke banke på fremmede skahytter. For helvede, Mike. Oh my god. Det er fucking pinligt, det der. Jeg ved ikke engang, hvad de blev af. Der har vi sønderen. Vi skal sådan tage op, ned, ned. Ja, vi skal ned. Hvor er Lauke? Han var sammen med dig. Han løb ned. I alle sammen. Det var fandme pinligt, du banker på nogen skahyt. Så Gustav, der er gået i skjul. Tingen er, jeg bankede ikke på en gahyt, jeg bankede på en mellemvæg imellem hytterne. No. De lille prankster. Nu kører vi. Jeg filmer lige nu, og der kan man høre, at I fucking siger luk røven til hinanden. Nej, jeg har ikke sagt luk røven til noget. Nej, det har jeg.
Og Mike siger det til Gustav, men jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Ja. Og lige nu, der har jeg slået min køj ud. Det er fordi, pølsen blev. Nej, jeg vil gerne takke for, at I så med i dag. Det er nu mig, der har overtaget den her vlog. Og jeg er glad for, at I stadig fik jer med, selvom jeg ikke har vlogget et stykke tid. Men jeg håber, at mine loyale følgere stadig elsker mig. Stay true. Like me. Like, subscribe. Og alt det der, man siger. Og alt det der. Nu går vi snart i seng.